den her opgave skal vi finde værdimængden. Vi har en lineær funktion med en bestemt forskrift, f af x lig med 1x plus 11, og den har definitionsmængden 4 til 11, begge inklusive. Bestem værdimængden. Okay, lad os lige prøve at lave en skitse. Det er altid en god idé at lige at prøve at få et grafisk overblik. Det er x-aksen, det er y-aksen. Vi ved, at den skærer i 11. Og så hver gang man går 1 ud, så skal man 1 op. Så den ligger sådan på sådan en eller anden måde her. Og så har vi fået at vide, at de gyldige x'er, de går fra 4. Lad os sige, det ligger cirka her, og så op til 11. Det er cirka der. Det var godt nok lidt for tegnet, tror jeg. Så det er her, vi kan vælge x-værdier fra og hælde ind i funktionen, og så får vi nogle værdier, der hører til dem. Nu skal vi se om... Ja. Og det vil faktisk sige, at jeg har tegnet for meget af grafen. Så jeg prøver lige... og så visker vi lige det hele. Okay, det er sådan, den virker. Ja, så grafen starter egentlig i 4. Et eller andet sted her. Og så går den op. Den er voksende med 1 indtil 11. Hvis nu vi laver en linje. Det er jo en skitse. Og den behøver ikke at være et skønmaleri. Så det er egentlig sådan her, den fuldt optrykkende grønne, som grafen er. Lad os prøve at se, om vi kan finde værdimængden, som jo aflæses på y-aksen. Det hernede, det var definitionsmængden. Sådan. Jamen, den nederste y-værdi, den kommer, når vi sætter det mindste tal ind, fordi den netop er voksen. Fordi a er et positivt tal. Så den nederste værdi, den findes vi ved at beregne f af 4. Det er 1 gange 4 plus 11. Det må give 15. Og den øverste værdi, jamen den forekommer jo, når vi sætter 11 ind. Så 11 ryger ind der. Og så får vi et eller andet tal ud her. Ja. Så lad os prøve at regne f af 11. 1 gange 11 plus 11 lige med. Så det er 22. Så vores svar er 15 er den nederste, og 22 er den øverste. Ja.